Hej og velkommen til en ny uge. I dag skal jeg til tandlægen. Woop! Vi er lige ved at gå her. Så er det ikke rigtigt, hvor er vi henne? Vi er ude på engen. Vi går en lang tur her med Coco, fordi hun jo de sidste par dage bare har været hjemme. Altså hun er blevet luftet, men hun har bare været hjemme og kede sig. Så vi synes lige, hun tjente for den meget æderbader. En god lang gåtur. Okay, god idé. Men vi har brugt hele formiddagen på at få styr på det tøj. Nu har jeg fået tømt alt det ud, som hele i princippet ikke kan passe længere. Det skal jeg så lige finde ud af, hvad jeg gør. Det ligger lige en kæmpe bunke lige nu. Er det ikke rigtigt, der ligger en kæmpe bunke op på... Åh ja, der er paneler her på værelset nu. Og så har jeg fået lagt alt tøjet ind. Så det er godt. Bare gå igennem det. Det gør ikke ondt. Har jeg fået lagt alt deres tøj ind i skabet. Og det var en af de ting, der bare var... Åh, jeg hader det der, når de skifter størrelser. Det tager så lang tid at få gjort, men... Der starter, når det er gjort. Ja, der er mudder lige der, du er ret i. Og så har jeg lige skrevet noget blogindlæg til testfamilien, og jeg har snakket med hospitalet omkring verdens dejligste Zoe. Hov, nå, kan man også gå? Jeg tror, det er her, vi plejer at gå. Jeg tror, det der, det er hen til deres hus. Kom. Kom med her. Og så har jeg lige snakket med Zoe skoleveninders mødre, som gav os en god nyhed. Og nu er vi altså lige ude og lave en lille form for jungle walk her. Så hun tager armene ind i trøjen, så hun slipper for at røre blandt andet brændeller. Men jeg tror også, hun slipper. Så nu vil vi altså begive os hjemad igen. Her der står en hund derinde. Ja, vuff, vuff. Men vi er ude i den grønne natur. Og hvor er du sej. Så behold armene indeni, skat, ikke? Så behold armene indeni. Fordi jeg ved ikke, om der kommer flere ting, når vi kommer herop. Ja. Men vi har simpelthen bare haft en totalt busy weekend. Ja, der er. Har mange lige her. Det er helt mærkeligt, men det går. Vi klarer den. Vi går igennem ild og vand, har jeg lyst til at sige. Det gør vi ikke. Vi går bare igennem grene. Ja. Så skøn, skøn weekend, og jeg vil altså lige sige, at jeg kunne altså godt have et mål lige nu, der hedder inden sommerferien, eller inden sommerferien slutter, vil jeg blive mega glad, hvis I gad for os på 10.000 abonnenter. Kunne I ikke hjælpe os med det? Så kunne I ikke lige abonnere på kanalen, hvis I ser vores video? Kunne I ikke lide det? Og jeg tænker, at vi laver en kæmpe brag af et eller andet, når vi rammer 10.000. Så kunne I ikke lige hjælpe mig på 10.000? Du skal også have tandlægen, der har lavet huller og alt muligt. Flække en tand, og der kan lave en tand, og jeg har hul. Prøv lige at give mig lidt kærlighed. Please. Hvem skal med mig til tandlægen i dag? Mig. Du er heldig, hva'? Så er jeg derhjemme med Frederik, og du tager med mig til tandlægen. Hey. Ja, vi har også tid lige om lidt, så det er heldigt. Så skal du gå lidt mere på trapper, du. Så er vi her hos min tandlæge. Er du med? Hvad var du god til at være med mig til tandlægen? Jeg har lige klaret det igen, uden at blive bedøvet. Jeg er sådan lidt, er du sikker? Jeg er helt sikker. 1600 kroner færdig, er du? Mor. Og hun opdagede et andet hul, så jeg skal tilbage i sommerferien. Et andet hul? Ja, jeg har et andet hul på en anden tand. Det kunne hun ikke nå at lave. Men jeg fik lavet den tand, jeg har knækket. Og det hul. Hun synes, jeg var sej til at ligge stille. Men var jeg god til at ligge stille, selvom du gjorde? Jamen var det det der hul, du viste mig, som der, du knækkede af? Nej, det her han. Det var lille.
jeg fik slet ikke sluttet vloggen. Da vi kom hjem fra tandlæge, var min lillebror jo hjemme og passe Zoe. Og vi er i gang med, vi spillede lige lidt Mario Kart på Switchen. Og vi lavede aftensmad, spiste aftensmad, fik puttet pigerne. Og så sad min lillebror og jeg også lige og kiggede på en masse praktisk i forhold til min mors hus og sådan nogle ting, vi fik. Kigge på nogle papirer og sådan. Der er mange ting, man skal kigge på. Så ja. Og så føler jeg overhovedet ikke, at jeg er så hovedet. Jeg er mega træt. Men ja, nu skal vi i skole. Begge piger har skoledag i dag. Og hvorfor ikke starte dagen sådan her? Ud af tur. Det føles altså altid ekstra dejligt med sådan en ekstra lille morgentur her. Hvad koko? Nå, men tak fordi I så med på vloggen. Giv os lige verdens største like. Abonner altså også lige på kanalen. Og ses næste gang. Hej hej. Peace out.